Altså, jeg mistede min far, da jeg var lille, hvilket selvfølgelig var rigtig svært, og det var rigtig hårdt. Men selvfølgelig er det også noget, som jeg måske har fundet musik igennem. Det har virkelig været en surrealistisk oplevelse at være med i X-Factor indtil videre. Jeg har selvfølgelig accepteret, at min far ikke kommer til at være en del af publikummet, men jeg håber selvfølgelig, at jeg gør ham stolt, og at jeg vil have gjort ham stolt med det, jeg gør. All the memories we made, through all the joy and pain. Fordi den her sang er så personlig for mig, så har jeg spillet den for så mange. Jeg har faktisk kun spillet den for tætteste venner og tætteste familie. Sangen handler også om at miste en, men alligevel at vide, at de altid er hos en, og aldrig er alt for langt væk. Min far, han var helt klart verdens bedste menneske. Jeg tror, der er rigtig mange måder at komme ud med sorg på, eller komme ud med ens følelser på. For mig, der er det bare at skrive sange og lave musik. Det er mig og min far. Min far betyder selvfølgelig rigtig, rigtig meget for mig. Og jeg tror også, han ligesom er den, der måske har gjort, at jeg er blevet så interesseret i musik, fordi han hørte Elton John og Bruce Springsteen, og ligesom alle de her folk, jeg ligesom ser op til nu. Jeg tror helt klart, at sangskrivning for mig, det er at vende noget negativt til noget positivt. Det er en form for terapi at skrive sange. Det var dengang, jeg fik at vide, at jeg skulle med i Five Chair, hvor jeg så kom hjem, hvor min første onkel havde lavet et skilt, hvor de skrev de stolte. Det inspirerer en til ligesom at gøre det bedste, ikke? Der kommer rigtig mange følelser på spil, når man skriver sange. Det kan være som sorg og kærlighed og håb og ligesom alt, hvad livet indebærer. Altså, jeg tror, at der er mange forskellige måder, man kan bearbejde sin sorg på. Jeg tror ikke nødvendigvis, at man bør sådan skrive en sang om det. Jeg tror bare, det er vigtigt, at man ligesom snakker med folk om det, hvis man ikke har det særlig nemt. Jeg er bare så heldig, jeg har musik, og ligesom komme ud med det på den måde. River I found love.